Godmorgen og velkommen til en ny video. Klokken er 6:15 eller sådan noget. Jeg er på vej på arbejde. Jeg har lige nogen, der kører hoodies med til nogle klienter, som har bestilt. Og husk, at I køber dem ind på www.derkøres.dk eller derkores. I dag starter vi, påbegynder vi en ny fase. Vi påbegynder en tungere fase, hvor vi førhen har kørt en lettere fase, altså en fase på mere fokus på mere volumen. Og i dag er så min første træningsdag på den fase, hvor vi går lidt mere op i, hvor mange kilo der er på den fucking stang. Så det bliver fucking godt. Det er overkrop 1, vi skal til i dag. Så ja, følg med, ellers så ser vi bare, hvad der sker. Der køres! Lige blevet færdig med de fire første klienter for i dag. Nu har jeg lige 45 minutters pause, inden jeg har de fire sidste. Og som I kan se, så skal vi til at have noget frokost. Det her det er stort set den daglige frokost. Vi har en 3-4 æg. Det varierer fra dag til dag. Så har vi en par kyllingepålæg. Og så har vi lige to rugbrød her, som ligger i køleskabet, hvis jeg holder det så længere tid. Og så varmer vi dem lige her på panden. Salt og peber, du. Og the secret ingredients. Ja, tak for helvede. Honey barbecue sauce, ikke? Der køres. Så hvis I kender lidt til bodybuilding, så ved I, at den gode Ronnie Coleman altid spiser barbecue sauce, når han faktisk var på diæt. Og han har lavet de her gammeldags film, sådan en træningsmontage film, hvor man får sådan en hel træningsuge med Ronnie Coleman, Kimberly Rowan, alle de gode gamle. Det var måden, man lavede YouTube på, dengang film og så videre. Så det er blevet til en tradition herude, at når der bliver puttet barbecue sauce på noget, så bliver man nødt til at sige sådan her. Yeah, buddy! Præcis. Så Peter, nu er du på tuben igen. Det er Peter fra Behind the Homie. Den er jo kommet ud nu på fredag, så når den her video rammer internettet, så er du ude på internettet. Kæft, man. Fra kælder til overdådig sol Danmark, og så sidder der sådan en vatpik der. Hang! Nu er der mad. Kæft, det kan noget. Gentlemen, vi ses. Så på en normal dag, så spiser jeg stort set det samme. Jeg starter altid morgenen ud med 500 gram skyr, sammen med en lille smule havregryn, omkring 30-40 gram. Og derefter så får jeg en proteinbar i løbet af min klienter, jeg typisk har oppe i formiddagen. Så har jeg mit middagsmåltid, som er de her 3-4 æg, to rugbrød, sammen med en pakke kyllingepålæg. Senere får jeg en proteinbar i løbet af dagen, og så skal jeg træne i eftermiddag. Der røg lige noget mad ud af min mund, det må jeg undskylde. Så i dag står vi ved den her trumle og hygger ude i solen. Det er pissefedt. Få lige noget tøj på, mate, ikke? Så ja, frokost her, og så klienter igen om en halv time, 4 timer frem, og så skal vi træne. Træning 1 på den næste nye fase. Fed. Skål. Så vi blev færdige med klienten, der havde en aflysning, så kommer lige til at træne lidt tidligere end planlagt, hvilket er fucking nice. Det vi skal igennem i dag er lidt den samme træning, som jeg så ikke har fået filmet endnu, men fra fase 1. Vi skal starte med bænkpres, vi skal supersætte den med chin-ups, så skal vi lave noget seated dumbbell skulderpres, noget seated cape row til øverryg, og derefter så slutter vi af med noget guns. Så en relativt simpel træning, som faktisk minder en smule jer om den, jeg har lavet på Behind the Homie over på Der Køres YouTube. Hvis du ikke har set den, så smut derover over død i video, som Anders har lavet. Det er en lidt tungere dag i dag, så ingen reps går over 10, udover måske armene, I believe, men jeg er ikke helt sikker. Så det er det, der kommer til at ske i dag. Vi starter med bænkpressen her, supersættet med chin-ups. Så jeg kører min opvarmningssæt lige nu, og jeg kan virkelig mærke, at jeg er virkelig, virkelig træt. Den skal virkelig sultes op for slap. Sådan er det nogle gange, når man har kørt på rigtig længe i MPT. Man står op mange timer, man er virkelig, virkelig på. Hvis står en anden klient ligesom og har brug for ens fulde opmærksomhed selvfølgelig. Så man kan være lidt sådan ør i hovedet, og det er rigtig varmt herinde, hvilket måske heller ikke går ind mere frisk, men når jeg har det sådan, så musik i,
i ørerne. Så for lige at get in the zone, og så er det ellers bare virkelig bare at fyre til og få tændt det her nervesystem, således at vi er klar. For kroppen har ikke trænet i nogle dage nu, så det er ikke fordi, jeg ikke er frisk nok til at kunne træne. Det er bare heroppe lige nu, så det er bare get in the zone and get the job done. Opvarmning. Let's get it. Let's get it. Så jeg bruger selvfølgelig pull-down til at varme op til min chin-up. Så noget jeg hører ofte er, at folk ikke rigtig varmer op, når de skal lave rygtræning, fordi det er bare sådan, den er ready to go. Og jeg er enig i det aspekt, at det føles ikke som om, at ryg har brug for lige så meget opvarmning, som bryst for eksempel har. Men jeg vil altid sørge for, at de muskler, jeg skal bruge, er varme, og at de har flyttet en vægt i samme bevægelse, som jeg skal til. Så jeg vil aldrig helt koldt gå ind i et sæt chin-ups. Jeg vil altid køre noget lat pull-down inden for at varme musklerne op og for at sørge for, at jeg minimerer risikoen for skade. Og jeg er sikker på, at de muskler, jeg skal bruge, har kontraheret før, at jeg går ind i mit første arbejdssæt, for jeg vil gerne så meget ud af det som muligt. Så det går ikke, at det første sæt er sådan lidt, nah, det skal være fucking on point. Så sørg for at varme op, når I også har en rygøvelse. Alright. Første sæt er 6. Vi har 5 sæt her, alle sammen er 6, både i bænkpressen om bagved mig og i chin-up'en. Jeg starter på 100 kg i bænkpressen, som er lidt lavere end jeg godt kunne tænke mig, men da det føles lidt i dag, så starter jeg lidt lettere, for forhåbentlig at kan stige enten lidt mere i løbet af sættene i dag, eller om ikke andet i næste uge. Første sæt, 6 reps. Det gik okay. Bedre end opvarmingssættene. I chin-up'en kører jeg med det her brede neutrale greb, som er i cirka min egen skulderbredde, hvilket er lidt bedre for lasten, at vi kan få lidt bedre range of motion, når vi har det i skulderbredde, kontra at vi har det inden for skulderbredden. Så jeg er lige færdig med min første sæt, men simpelthen for at få bedre range of motion, bedre kontakt til lats. That's why. Alright, så den nye fase er påbegyndt, hvor at vi kører lidt tungere, det vil sige, at alt stort set er lavere reps og går efter at få en lidt tungere vægt. Så de her B-øvelser, for eksempel skulderpressen, som I ser her, samt cable rowen, er også sat lidt ned i rep range, således at det tillader os at løfte en lille smule tungere. Jeg er allerede i gang med at få lavet en skabelon, således at I kan købe det her program, hvis I skulle få lyst til det. Teorien bag det er sådan set, at vi skifter træningsstimuli hver tredje uge, så den første fase, som I har set i de tidligere videoer, den kørte jeg i 3 uger, hvor jeg så skifter over til den her lidt tungere fase, som jeg kører i 3 uger også. Det føles ret nice at skifte mellem de her træningsstimuli, selvom at øvelserne ofte er de samme fra fase til fase, så bliver det ikke nær så det holder sig relativt interessant, fordi at rep rangen ligesom ændrer sig fra fase til fase. Så selvom at bænkpressen er en stable igennem alle 12 uger faktisk, så er det stadigvæk fedt, at det skifter fra at være meget, meget høje reps til nogle relativt lave reps. Så det eneste, der sådan set har forholdt sig i den høje rep range, er armarbejdet, som I ser her, de her reverse curls og rope pushdowns. Det er også de to armøvelser, jeg havde på i de første 3 uger. De holder sig stadigvæk i rep-rangen.
10-15 reps, hvor jeg forsøger at lave en rep-progression stadigvæk fra uge til uge i de første 6 uger her. Og i de sidste 6 uger, der vil armarbejdet så skifte. Det vil sige, at jeg vil lave nye øvelser. Så tusind tak for, at I ser med. Husk at smid videoen et like, og husk at subscribe til kanalen. Og så bare tusind tak, fordi I gider at følge med her på Tuben. Det sætter jeg stor pris på.